Ja, hej YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en YouTube kanalbaggrund. Jeg gør det med Photoshop. Jeg tror ikke, vi kan gøre det med nogle andre programmer. Men lad os komme i gang. For det første, så skal vi have en baggrund på, en farvebrun baggrund. Eller farve på baggrund. Undskyld. Så vi går herned. Så er der den her. Så dobbeltklikker du. Og så er der en hel masse programmer. Så står der Color Overlay hernede. Der trykker du på. Og så trykker du på den her røde. Og finder der en farve. Ja, det er fint. Og så, hvis du vil have skygge ind i den, det vil jeg gerne, så er det Inner Shadow. Så trykker du på den. Og så skruer du lidt op på den her size. Trykker OK. Du kan selv lege lidt med det, hvis du vil. Og det er faktisk det, fordi du kan ikke skifte farve på det indeni, men du kan skrive noget herude siden. Så vi skriver tekst og tekst og laver den lidt større. Størrelsen på 100, og så vælger du en skrift, og jeg tager den her. Så skriver vi Daniel lige og flytter den lidt. Du kan se det hele. Så hvis du vil vende den om, så dobbeltklikker du lige hernede. Og den der skal så ikke komme frem. Den der, så markerer du det hele. Så det er edit, og så transform og rotate 90 grader. Så bliver den væk, men du skal bare lige tage fat her. Du skal klikke på det der, så tage fat. Så er den der. Rykker du den hen, hvor du vil. Og så kan du lege lidt med den, hvis du vil. Og så hvis du vil gemme den, så er det File, Save for Web and Devices. Så kommer det her frem. Og den må helst ikke være over 256k hernede. Fordi det kan YouTube, eller det siger YouTube, at man ikke må have. Så save. Og så vælger jeg en i andre masse allerede. Og så har du den. Og så hvis du vil have den til din YouTube, så det er bare min kanal. Og jeg er lige på det gamle. Jeg er på det gamle lige nu. Så nu er jeg på den nye. Jeg har allerede en her, men hvis du vil, så går du og redigerer kanal. Så fjerner jeg lige mit billede og vælger fil. Ja, vælg fil. Og så finder du den, du lige har lavet. Og så er den der. Nå, men det var alt for i dag.